Hej. Jeg vil i dag gerne vise, hvordan du skifter farve, når du hækler rundt. Og jeg har her en lille kugle og en nålstørrelse 3,5. Når du hækler rundt, så er der mange forskellige måder, hvorpå du kan skifte din garnfarve. Hvis det er, at arbejdet skal dækkes til, f.eks. hvis du vil lave en dukke, og hun skal have hår på, så gør det ikke så meget, at farveskiftet og overgangen er synlig. Men der er både overgangen, der er synlig, og så har jeg lavet min egen metode, hvorpå at du får en mere usynlig overgang. Og jeg vil vise, hvordan du laver begge dele. Først så vil jeg vise, hvordan du laver den almindelige overgang, den som er synlig. Og ligesom når du hækler frem og tilbage skal lave farveskift, så skifter du garnet allerede masken, inden du egentlig ønsker, at det skal være synligt. Så hvis jeg gerne vil have den nye farve synlig i den næste mask, så travler jeg den her op. Og påbegynder min fast mask. Og her skifter jeg så farven på samme måde, som når jeg hækker frem og tilbage. Tager det nye garn og afslutter masken. For lige stramme til ved at trække i garnet om bagpå. Og så kan jeg egentlig hækle videre med den nye farve. Der kan jeg også lige stramme til. Nu hækler jeg lige et par omgange, for at du kan se forskellen. Så, nu har jeg fået hæklet et par omgange, og fået skiftet farve en gang til. Som du kan se, så er der sådan et hak i overgangen. Hakket, det gør ikke så meget, hvis det er, at det skal dækkes til med noget andet. Men hvis du for eksempel laver bestiksokker til julefrokost, så er det lidt ærgerligt, at man kan se den her overgang. Nu vil jeg prøve at vise, hvordan man laver det usynlige farveskift. Det vil jeg lige vise på den modsatte side. Der er rigtig mange forskellige måder, både hvor du bryder garnet og starter forfra, for at undgå, at det bliver et synligt farveskift. Jeg synes, at mange af dem er en smule besværlige, så derfor har jeg siddet og arbejdet på at lave min egen metode. Den får du her. Der hvor du gerne vil skifte farven, hækler du frem til. Det vil sige, at du hækler til og med den sidste maske i omgangen. Måden du gør, det er ved at lave en kædemask i det bagerste maskeled. Det starter med. Så skifter du farve. Det gør du ved at bare lave en luftmask med det nye garn. Og strammer til ved at trække i garnet om bagved. Du skal stramme så meget til som overhovedet muligt. Og så arbejder du igen i det bagerste maskeled og laver en fast mask med den nye farve. Og det er i det samme maskeled, som du tidligere lavede en kædemask i. Når du skal til at hækle rundt, så hækler du i begge maskeled. Den her metode, der skal du også lige have afsluttet den, så nu hækler jeg lige hele vejen rundt. Nu har jeg hæklet hele vejen rundt, og det vil være en fordel til at starte med, at du tæller dine masker. Fordi når du har lavet en kædemaske i det bagerste maskeled i tidligere omgang, så kommer der sådan et mellemrum her, som egentlig godt kan ligne en mask, men det er den ikke. Den skal du faktisk bare springe over. Fordi nu skal vi afslutte farveskiftet. Det gør vi ved at lave en kædemask i det bagerste maskeled på den første mask med den nye farve. Du skal lige være en lille bitte smule varsom, og det kan godt kræve lidt øvelse, fordi du har snoren her inden. Og når du begynder at arbejde i det bagerste maskeled, så kommer du til at trække den anden ud. Så du skal være en smule forsigtig.
har faktisk afsluttet den, og det kommer til at se sådan her ud. Når du så hækler videre, så i den samme mask, hvor du hæklede bagerste maskeled, hækler du nu igennem begge maskeled. Og jeg prøver så lige at hækle hele vejen rundt, så du kan se, hvordan det kommer til at se ud i sidste ende. Så har jeg fået hæklet godt rundt. Og her kan du se den usynlige overgang. Den er ikke så tydelig, som når du skifter farve på helt almindelig vis. Se sammenlignet med det almindelige farveskift. Jeg bruger i hvert fald selv den her metode, når det er, at jeg hækler rundt og gerne vil have, at mit farveskift bliver minimalt synligt. Jeg håber, det kan hjælpe dig, og at du finder metoden brugbar og nem at gå til. God dag. Hej.